kl. 19. Turister i Valby Klit på vestkysten kan i disse dage støde på en usædvanlig strandgæst. Det er denne 5 meter lange vågehval, der er skyllet op på kysten mellem Borgbjerg og Harboøre. Den vejer godt 2 tons, men er dog en mindre hval, da vågehvaler kan blive op til 10 meter. Naturstyrelsen har valgt at lade den sidste ligge, eller har valgt at lade den ligge til sidst på ugen, hvor efter den vil blive afhentet af Zoologisk Museum.